Jeg vil nu bevise cosinusrelationerne. Cosinusrelationerne gælder for vilkårlige trekanter. Den sætning, vi skal bevise, er de følgende tre funktioner. Den første, a i anden lige med b i anden plus c i anden minus 2bc gange cosinus til a. 2. b i anden lige med a i anden plus c i anden minus 2ac gange cosinus til b. Og den tredje, c i anden lige med a i anden plus b i anden minus 2ab gange cosinus til c. Jeg har nu lavet en vilkårlig trekant for at kunne bevise mine cosinusrelationer. Jeg har navngivet den A, B og C af vinklerne, og så har vi lille a, lille b og lille c. Jeg har også gjort noget andet. Jeg har også valgt at lave min vilkårlige trekant til to retvinklede trekanter, som vi indikerer her. Og så har jeg også valgt at navngive den her side her for x, noget skulle den jo hedde. Og så kan vi jo kalde den, ved vi, at den her side herover må være b-stykket minus vores x. Og nu kan jeg jo så godt, fordi jeg har navngivet hele min trekant her, jeg har også kaldt det her stykke for højden. Og nu kan vi jo så opskrive Pythagoras for de to retvinklede trekanter. Og hvis vi starter med den her over, så må vi jo sige, at hvis vi tager denne her side x i anden, og tager højden i anden, må det give c i anden. Så det har vi skrevet her. Og herover kan jeg lige så sige, b minus x i anden, plus højden i anden, må det være lige med a i anden. Vi kan nu også tage cosinus til vinkel a, og cosinus, der har vi den, så tager jeg den hovedliggende med hypotenusen. Og vi har vores hovedliggende x divideret med c, som vi så også har skrevet her. Og hvis vi så isolerer x, kommer det til at lyde sådan her. X lige med c gange cosinus til a. Og hvis vi nu lige kigger en gang på vores 1, 2 og 3 her, så kan vi faktisk godt se, at det mener rigtig meget om vores første sætning, som rent faktisk er den, vi skal bevise. I vores anden sætning, eller i vores anden selvlavede sætning, har vi en parentes. Og den parentes, den skal vi lige have opløst. Og vi ved jo, at man tager kvadratet fra det første led, og lægger til med det kvadratet fra det andet led, så det kommer til at stå b i anden plus x i anden. Og så trækker man det dobbelte produkt fra, så det kommer til at stå minus 2bx plus højden i anden lige med a i anden. Og vores første er der ikke noget i vejen med, så den lader vi bare stå på samme måde. Så skal vi have trækket den første fra den anden. Og det gør vi ved at trække denne her side fra med denne her side. Så det kommer til at se sådan her ud. Og så den side, den vi putter på til sidst, husker vi lige parentesen om, så der ikke kommer nogen fortegnsfejl. Og så igen, så går vi om på den anden side af lighedstegnet, og tager vores a i anden og trækker c i anden fra. Så vi holder lighedstegnerne på samme side. Og så hvis vi fjerner det her, så kommer der jo til at stå minus x i anden. Så kan vi meget hurtigt se, at x'erne her, de her to x'er, kommer til at gå ud med hinanden. Og vi kan også se, at højderne, de kommer til at gå ud med hinanden. Så det kommer til at se sådan her ud. Fra før, der ved vi jo, at vores x er lig med c gange cosinus til a. Så hvis vi lige får skrevet det ind i vores ligning her, og så får vi jo skrevet det ind der, og vores x, som stod der, bliver så erstattet med vores c gange cosinus til a. Og a og c ændrer vi heller ikke på. Men nu vil vi så gerne have vores a isoleret. Og så isolerer vi egentlig bare a ved at rykke det over på den anden side her. Og så får vi så skrevet c i plus, fordi det rykker sig fra lighedstegnet. Ja, og så kan vi rent faktisk sige, at vi har bevist vores første
kosinusrelation. De 2 andre beviser for kosinusrelationerne er faktisk næsten identiske med det bevis, jeg lige har vist. Det, der ellers vi skal gøre anderledes, er bare at tegne højden herfra A, eller tegne den herfra